Elisabeth Nielsen, du fik i dag din debut, da I mødte Fortuna Hjørring. Kan du ikke fortælle, hvordan det var? Jo, det var mega fedt selvfølgelig, og jeg er rigtig glad og stolt over at få min debut. Og et dejligt hold at komme ind på, også blev taget godt imod, og en fed kamp at komme ind i, og god energi fra hele holdet. Og hvad betyder det for dig at få din debut her på Kvindeliga? Jamen, det betyder selvfølgelig rigtig meget. Det er noget, jeg har kæmpet for i lang tid, og ja, er rigtig glad og stolt over at endelig have fået min debut. Perfekt, tak for det. Sofie Tranholm, det bliver 1-1 i dag mod Fortuna Hjørring. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad du synes, I spiller derinde? Jeg synes, vi har bygget godt videre på det, vi har trænet, og ja, vi spiller jo op hele kampen igennem, og ja, mere end det, synes jeg også. Ja. Og du står jo også selv for det ene mål, I laver. Kan du ikke lige tage os igennem, hvad det er for et mål? Jo, men det er jo egentlig bare sådan en bold, der kommer på tværs, og så tænker jeg bare, nu får den en chance, eller et skud. Og så var jeg bare heldig i dag, at den gik ind. Og det er nogle fine takter, jeg viste her i de sidste kampe. Hvad kan I tage med videre for dem, når I nu skal møde næste gang? Jeg synes helt klart, at vi skal bygge mere på vores spil. Det der med at have bolden. Nu har vi jo mødt nogle modstandere, som har domineret meget, så vi skal øve os i at holde på bolden og være spildominerende. Perfekt, tak for det. Anders, det blev en uafgjort dag mod Fortuna Hjørring. Kan du ikke lige starte med at fortælle, hvordan du synes, pigerne spiller i dag? Jamen, jeg synes, at vi gør mange ting rigtigt. Jeg synes, vi spiller en fin første halvleg, hvor det begynder lidt frem og tilbage. Vi skulle lige finde vores ben i starten af kampen. Og da det sker, så får vi fornuftig greb om sagerne derinde. Så laver Fortuna en ændring fra anden halvleg start, formationsmæssigt, som vi er rigtig flot indstillet på, og det gør de nødt til at tilbage igen undervejs. Så jeg synes egentlig, de valg, som vi tvinger Fortuna til at lave undervejs i kampen, viser, at vi er for det første godt forberedt, og for det andet, at pigerne løser det til UG med kryds og slange inde på banen. Hvis jeg kunne ønske mig noget i dag, ud over skarpheden, som er et tema, vi ofte snakker om, så er det, at vi i sekvenser bliver lidt køligere på bolden, sådan at vi også bliver i stand til at dominere på bolden i længere perioder af kampen, end jeg synes, at vi går i dag. Det må være næste skridt for det her fodboldhold. Tak for det.